Hej, det er Andreas Talk Show. I dag har vi besøg af Naruto og Homer for Simpsons. Hej, jeg vil rappe Naruto ud, som får en hjerneskade. Nej, det har jeg i forvejen. Hvor er det bare sjov. Måske din hjerneskade skyld. Nej, du har 5, så du burde være meget sjov om det der. Rolig, dreng. I skal rappe, om den er fredelig og ikke voldelig. Husk det. Du starter, Naruto. Hey, jeg smukker pige, kom ind i min seng, for jeg giver dig nogle jeans og lidt drik. Vil du gerne have noget lipgloss, så skal jeg nok købe det. Vil du have det? Vil du have det? Nu er det dig. Oh yeah, I fucking love you. Oh yeah, I fucking love you. Jeg er Michael Jackson, og jeg er mega god. Jeg kan det hele. Det er godt alle sammen. Nu er det jer selv, der skal afgøre, hvem der vinder. Og det må I også derude i YouTube. Jeg vandt, for ved du hvad, jeg var sejret ham der. Jeg har set hans smære med den buler mega meget. Ja, okay. Hvis du siger, at jeg taber, så må jeg skyde jer dig. Du skal ikke sige imod. Vandt jeg? Nej, du gjorde. I dag er vi her for at hyldes Narutos krav. På grund af at han døde, er en rapper konkurrence.